12. Ja, så er vi i gang med video 2. Vi nåede ikke at sige bye bye. Men ja, vi fortsætter bare. Og det er ligesom hvis jeg bare deler videoen op. Jeg mener at hver video kommer til at vare 10 sekunder, ja, men jeg er ikke helt 100. Men jeg regner også med at lave lidt LOL-videoer. Og nu tror jeg ved hvad jeg vil. Fordi der er PvP på den her server, så kan man lave alle mulige sjove ting. Og jeg kan lige tømme min ryggen der. Så skal jeg have mit jernsvand. Så skal jeg have 8 iron. Sådan der. Så gør man sådan. Der. Så tager vi den på. Og så finder vi en eller anden tilbage til. Nulleormo. Skråstreg TBA. Nulleormo. Det er på den måde. Og nu. Hvorfor laver jeg fejl? Hvad er det, jeg laver fejl? Jeg prøver at tage Mikkel Fixer. Mikkel Fix. Det kunne jeg stave rigtigt. Ja. Så håber vi han til iværksætter, men man ved aldrig. Tror jeg ikke. Umiddelbart han går. Ja, vi finder noget andet at lave. Hvornår er jeg begyndt at kunne zoome? Ja, okay, det er godt. Det er godt at vide. Det vidste jeg ikke, vi kunne. Og hvis man så trykker F8, er det sådan? Og så kan man gøre sådan her. Wii! Lalalala. Og. Og så er jeg lige i gang med at lave en lille skov rundt om mit hus. Som er ikke af verdens pæneste hus, men jeg havde ikke noget træ der at bygge det. Ja. Så går jeg. Jeg ved hvad vi skal gøre. Vi kan lave en lille farm. Og hvis der er nogen af jer der ved hvad det der taxes er som er, så endelig gerne lige skrive det i comments. For jeg har ingen anelse om hvad det er. Der var den færdig. Jeg har også lidt læder, så jeg skal lave lidt bøger. Jeg har så travlt. Og så gør jeg sådan der. Nå, det kan man jo bare ikke. Og det bliver lidt først. Ja. Nå, så skal jeg have en hund. Vi laver en bare kobbelsten. 4, så skal vi have nogle fakler. 2 kobbelsten har jeg ikke, 3. Der har jeg der. Så lad mig få lavet nogle sticks. Og en lille spike der, og så sticks og lave en bro. Og så på et tidspunkt tror jeg laver en automatisk melonfarm. Det er meget praktisk at have. Ikke fordi jeg har brug for sådan en god, men nu har jeg lyst til at lave det. Vi kan også lave lidt kulblad.
Block of coal. Dem kan vi sætte. Dem kan vi sætte over her, for det der, det fører bare ud til vandet. Ja. Altså de fleste herinde, de er venlige, men der er et par stykker, der spammer og sådan noget, men de bliver hurtigt bandet. Serveren har vist noget autoban system. Jeg er ikke helt sikker, hvordan det virker. Jeg spiller bare. Og godt nok ikke, fordi jeg er den rigeste spiller herinde, men jeg kan godt lide at spille herinde. Det er hyggeligt. Og jeg skal måske lige ind og have noget pork. Sådan der. Så der er lige noget bøf. Så tager jeg lige lidt pork. Ja. Jeg kan se, hvor det fine landskab, og det der hus dernede har ingen værdi. Og der er et hus dernede, derovre. Ja. Lidt af hvert. Og for sat. Nej, jeg tog bare på det med dine. Men jeg tror også, jeg vil lave en video med, hvordan man installerer mods hurtigt og nemt til Minecraft altså. Der er alverdens mods. Lille spæk. Og sådan der skulle det gerne sådan se ud hele vejen rundt. Måske sætter jeg et træ mellem der og bruger nogle boner på det, hvis jeg kan få nogle boner. Nå. Hvad finder vi nu på? Kabunga. Au. Ja, men lad os smadre det der. Når det er det der. Jeg troede bare, der var noget gammelt cobblestone-skram. Det her, det var der, jeg boede, inden jeg fik lavet mit hus. Og min dør, den virker åbenbart ikke særlig godt. Men ja. Og dernede har jeg også mine. Ja, men der er lidt af hvert her. Som bakker og fakler. Ikke den vej. Ja, en lille lægspejl, men ja. Lad os komme videre. Fik et chok, da du tog det på mig. Undskyld. Nå. Nu bliver det endelig nat, så lad os håbe, der er nogle mobs herude. Og der plejer ikke at være så mange mobs her på serveren. Kun hvis du finder en spawner. Der er nogen, der har været faldet ned i en kløft eller sådan et eller andet. Men jeg er også lidt ligeglad med, hvordan det går. Men lad os se, om vi kan finde noget spændende. Jeg håber, der kommer nogle slimes. De er jo kommet og spawner i sumpe nu. Efter 1.5 opdatering, tror jeg nok, det var. Er det et smadret hekshus, det der? Det tror jeg, det er. Nej, det er det ikke. Det er nogen, der har været et hus, hvor der er nogen, der har været et reef, men og Robin-mesteren på. Steffen ikke. Så nu skal jeg lige holde lidt øje med, hvad jeg laver. Når Rob sidder oppe i hjørnet derinde. Eller måske. Jeg kan lige prøve at gøre den list. Ropsurup.